Ja, hej med jer, kære venner. Hvad hedder det? Jeg sidder tit og kigger på mit akvarie herinde om aftenen, hvor der er stille og roligt, og hvor der ikke er spejling i fra lampe og alt muligt. Så er det rart at sidde herinde sådan stille og roligt og nyde fiskene, som jo så heller ikke egentlig kan se, hvad altså, der er aktivitet herude foran. Og når der er gået et stykke tid, så falder det hele sådan helt til ro, og det bliver sådan, ja, jeg ved ikke om man kan sige, at de går så klar til at finde deres plads for natten eller sådan noget, men akvariet er i hvert fald, som det er lige nu, rigtig, rigtig flot, og planter og så videre. Hvis jeg skal give en lille update omkring det, jeg købte jo nogle planter og satte ned, nogle små planter, og faktisk samme dag, som jeg satte ned, så blev de så et. Altså det var ligesom bare at smide salat ned til dem. Men nogle af planterne har overlevet sådan nogenlunde. Og jeg var godt klar over, at det kunne resultere i nogle problemer. Altså det der med, at hvad skal man sige, hirsen er jo en planteædende fisk, han har sagt, det er jo en vegetar. Den æder nok lidt af det hele, når det kommer til stykket. Dem har de fået lov at stå indtil videre. Amazonsværplanterne har de også sådan gjort et lille indhug i. De næpper lidt i bladene, og ja, det er den måde, det fungerer på. Og nu vil vi så se herover, især herover, hvor de holder meget til, der bliver planterne jo spist. Kæmpevalsenæren ser ikke ud til, at den lider en alt for stor overlast, så den har fået lov at vokse. Hvis jeg sådan lige skal gøre op omkring det her med, at jeg vil lave det her helt åbne akvarie, så har jeg måttet erkende, at det fungerer ikke. Altså, der skal være nogle skjulesteder, og de skjulesteder, de er i form af trærødder. Det er helt klart nummer et, at de har mulighed for at gemme sig og komme lidt ud af synsfeltet. Så det, ja, det må være sådan. Og på det punkt har jeg så haft fat i nogle store rødder, selvfølgelig dem, der har været i akvariet, og nogle havde taget ud. Men endte så med faktisk at måtte smide rødder tilbage, og de har nu været i et godt stykke tid. Altså, det er ikke noget, der lige er lagt ned nu her. Men de er blevet flækket lidt mere, så der kunne laves lidt andet med dem. Altså, så kunne de godt bare ende på samme måde igen. På den måde, så er der egentlig nogle ret fine skjulesteder derinde til hirsen. Og den har helt klart taget over og begyndt at danne noget par, eller i hvert fald, jeg ved ikke, om de udvælger, eller hvad de gør. Jeg kan da ikke helt sådan gennemskue, hvad der er han og hunder, men de små hækli har også skjult sig, og de har faktisk vist sig at være lidt efter hinanden, således at først så blev vi i tvivl om, min kone og jeg, om de overhovedet var mere end én. Men så viste det sig, at der var stadig en 3 stykker, og jeg ved ikke, om der er 4, men 3 har jeg set i dag, så det ved jeg i hvert fald, er der. Men de kræver åbenbart også et eller andet med skjulested, hvilket overrasker mig lidt. Jeg troede, at nogle små unger, de ville gå sammen egentlig, men det har de ikke rigtig gjort, så de nyder også godt af, at der er en masse skjulesteder, og så er der selvfølgelig nøglehul til gliderne, som jo også nyder godt af det. Der er begyndt at komme lidt alge på nogle af grenene inden, hvilket jo både kan være lidt uskyndt, men også få det her mere naturlige look, og det kan jeg egentlig godt lide, så det er fint. Jeg har prøvet at tilsætte lidt CO2. Der er meget vandbevægelse, I kan høre det larmer en lille smule.
Så der er ret meget gang i Eheim filterdommen, hvor jeg filtrerer med filtervand og kul. Men det er jo med til at give et klart billede. Jeg har ikke fået renset ruderne endnu. Der går lidt tid, inden jeg får gjort det, men jeg kan se, at det begynder at komme lidt alge på glasset, så der er ellers nok algeæder i det akvarie, så man tænker nogle gange, at de burde gøre deres arbejde lidt bedre, men desværre. Men ellers sådan alt i alt fungerer det, og kan nydes, og meget afslappende at sidde og kigge på det. Så det fungerer godt, synes jeg. Og et eller andet sted synes jeg egentlig også, at det er ganske nydeligt med hvad hedder det, lidt grønt sammen med. Min kone synes, det er det flotteste akvarie, vi har haft længe. Så det er jo egentlig meget positiv mening at få. Ellers så er der som ikke så meget andet at sige, end at hirsen er blevet til det, jeg forventede, den skulle blive til. En stor, flot fisk. Og det er stadig ikke trods det, at de kan være en lille smule efter hinanden. Jeg kunne godt forestille mig sådan noget, at det her kunne være et par størrelsemæssigt med han og hun. Så det kunne da være ret sjovt, hvis der kunne komme et par ud af det. Men fisken spiser rigtig, rigtig fint. Altså de hedder tørfod og forskellige slags. Nogle flagefoder, der synker til bunds med det samme, og farvefoder er en blanding. Sådan en kvalitetsfarvefoder. Ikke for at give fiskene ekstra farve på den måde, altså således at det er sådan noget kunstigt opfodret noget. Sådan har jeg ikke tænkt mig, det skal være. Det er jo bare et supplementsfoder. Så de får deres hovedfoder i form af også frostfoder selvfølgelig, ikke? Røde myggelarver og ting. Ja. Så de får en meget, meget varieret blanding af foder, synes jeg. Så godt tørfoder og frostfoder til sammen giver egentlig fornuftig fodring, synes jeg. Og de honorerer det også med god vækst. Så ja, men jeg tænker ikke, at det skal mere til en sådan lille opdatering. Og prøv at nyd det flotte lys, der sådan sitter hen over planter. Og så for en gang skyld ikke med masse spejling ind i akvariet. Giv det en like, hvis I kan lide det. Og det var godt, at jeg lige nåede at tage det her, inden lyset slukker. Den har jeg sagt, og så slukker lyset faktisk. Så det er tid at slukke. Kan I hygge jer? Hej hej.